Velkommen til Vildefredag. I dag skal vi lave jumping drums, og her kommer, hvad du skal bruge. Til den her dreng, så bruger du et højt glas, hvor du putter noget is i bunden. Så tager du 2 centiliter Malibu. Så tager du 2 centiliter Pichang & Bong. Så tager du 2 centiliter vodka. Så topper du den bare med ananasjuice. Så er den klar. Lige til den bunder. Okay, nu er jeg en pissefed lillefredag og fyrt nu af hele weekenden, tager jeg ind og siger. Det er mandag.